Skal jeg bare trykke sådan her? Nå, det virkede så ikke. Hey, velkommen til min video. I forstår ikke, hvor lang tid den her video den har været undervejs. Altså, Jesus fucking Christ. Jeg har bestilt nogle ting hjem, som jeg har set på TikTok. Jeg tror faktisk, begge dele kom op som annoncer. Ja, og dem har jeg selvfølgelig bestilt hjem. Det er to forskellige ting, og den ene ting, der bestilte jeg hjem, og jeg var sådan, fuck, hvor nice, åbnede pakken, og så havde jeg kun sådan bestilt halvdelen af de ting, jeg skulle bruge åbenbart. Så derfor så brugte jeg da lige 60 kroner på fragt igen. Det kostede nemlig. Men nu er de her right here, og nu skal det testes, og jeg glæder mig så meget. Mit hår har sit eget liv. Det ser forfærdeligt ud. Men det er fordi, jeg faktisk skal bruge mit hår nu, og jeg var sådan der, hvis jeg fucker det op, så gider jeg ikke at have vasket det, og jeg ved ikke hvad. Okay, det jeg har set, det er sådan en hair gem stamper, et eller andet hedder den. Og det egentlig er, det er sådan en maskine, man putter den på håret, og så får man sådan nogle små krystaller sat i sit hår. Og jeg ved ikke, jeg føler bare, at det kunne være fucking flot, specielt nu, hvor Halloween lige er om hjørnet, men også sådan, hvis man skal i byen, og man gerne lige vil lidt ekstra. Og jeg ved jo ikke, om det virker, det derfor, jeg sådan har bare left my hair. Disgusting. Ja, den første pakke, som jeg havde bestilt hjem, au. Det var den her. Og der kunne jeg se, at det kun var krystallerne, jeg havde fået. Men det ser sådan her ud. Det ligner faktisk, at man også kan putte det på andre steder end håret. Man kan også putte det på sin taske, eller sin, ja, wherever. Okay, så det her, det er bare de der refills. Der er en hel masse. Nå, ej hvad? Ej, jeg er så forvirret. Der er nogle stjerner, nogle blå, nogle lyserøde, nogle lille hjerter. Så er der selvfølgelig også bare de almindelige, sådan sølvagtige sten. Cute. Og nu har jeg jo ikke haft åbnet den her pakke endnu, så jeg ved jo i virkeligheden ikke, om jeg har bestilt det rigtige, men det håber jeg, ellers dør jeg. Altså, så bliver jeg jo så dårlig humør inden for 1, 2, 3 sekunder. Hvis det her det virker, så føler jeg, at det er sådan noget, jeg ikke kommer til at bruge. Altså fordi jeg tror, at i dag, når I ser den her video, der tror jeg faktisk, at jeg er til en kæmpe Halloweenfest i Oslo, som jeg selvfølgelig filmer, så det skal I glæde jer til at se. Åh, ej, jeg troede lige. Eller hvad? Oh my god, oh my god, oh my god, er det forkert? Det kan jeg jo ikke arbejde med. Det ser rigtigt ud. Thank god! Det er præcis det samme mærke. Den har det her klassiske indpakning af... Hej, jeg kommer fra Kina. Ej, hvor er det dumt, hvor er det dumt, hvor er det dumt. Det der er i den her pakke, det er præcis det samme, som jeg havde der. Så nu har jeg da i hvert fald nok krystaller, kan man sige. Og så er der selve maskinen med. Bling bling! Jeg hader jo indholdsfortegnelser, eller hvad hedder sådan noget her. Den her er heldigvis kort. Oh my god, den er faktisk ret lang. Press down on tap. Located in the front center. Okay. Ah, okay. It's working! Så skal man tage de krystaller, man gerne vil have. Jeg tænker, at jeg tager nogle lilla i dagens anledning, hvor jeg har en lilla trøje på, så skal man bare lægge dem her i. Eller hvad? Oh my god, hvor er det smart. Nu tror jeg, jeg har fattet, hvad jeg skal. Hvad fanden foregår der her? Sådan her, nu tager jeg bare foran. En tyk tørt hår, skrev den. Så gætter jeg på, at jeg skal sætte det ind i her og bare trykke. Jeg skal have spejl. I need a mirror. Ej. Oh my god, this is cute. Som I kan se her, så har jeg fået en lille tut i håret. Det er lidt random, når mit hår det bare hænger sådan her. Okay, jeg prøver lige igen. Så tager jeg lige endnu en tut. Og den her gang med et spejl, det var da også lidt dumt, jeg ikke brugte det før. Skal jeg bare trykke sådan her? Nå, det virkede så ikke. Ej, den gik i stykker. Eller hvad? Ej, hvad fanden foregår der? Nu kan jeg ikke finde ud af det. Nu tror jeg, jeg har udlagt eller andet. Ej, hvorfor virker det her lort ikke lige pludselig? Var jeg seriøst bare heldig, at der lige var en, der virkede? Det giver jo ikke nogen mening. Sådan! Ej, so cute! Okay, nu kan jeg så lige mærke, at det sidder jo ualmindeligt godt fast. Hvordan fanden får jeg det her ud af mit hår igen? Nå, ej, det var bare sådan der. Det var faktisk ikke så svært. Ej, this is also cute. Ej, det er faktisk overhovedet ikke. Okay, det virker. Men så stod der også, at man kunne gøre noget andet. Man kan åbne den her op på en eller anden måde. Nå, det er bare sådan her. Og så kan man sætte det på et eller andet. Jeg vil gerne prøve at sætte det på min telefon. Det føler jeg kunne være lidt cute. Jeg gør den lige rent først. Okay, jeg får lige se det her. Sådan. Så prøver jeg lige at se, om jeg kan sætte en på. Så skal man altså bare gøre sådan her. Jeg kan ikke helt finde ud af sådan en placering, hvordan man styrer det. Ej, fuck nu, det gik den her også i stykker. Det er lidt noget billigt bras. Eller sådan, det var faktisk ikke engang særlig billigt. Ej, det er da meget cute. Prøv lige at se det. Jeg føler, at den er skæv eller et eller andet, den her. Fuck, ej, det er seriøst hver anden, der går galt for mig. Det var da irriterende. Okay, nu har jeg sat bare lige sådan lidt lilla på. Nu prøver jeg lige at udskifte den der plade. Og så putter jeg nogle sølv på. Hvordan har man gjort det? Okay, det er faktisk, altså det er virkelig, virkelig nemt. Okay, let's try. Ja, det gik også galt. Stop! Okay, der er et eller andet her, jeg bare ikke fatter. Jeg gør forkert. Det her det er bare en video af mig, der sådan er forvirret. Hvorfor virker det ikke? Okay, fuck det. Prøv bare igen.
Nej, det virker heller ikke. Fucking kedelig video, det er bare mig, der er sådan. Det virker ikke. Nu skal jeg lige se teknikken i det her. Okay, jeg trykker. Det kommer da også helt skævt af. Hvorfor gør det det? Okay, nu prøver jeg lige noget helt andet, fordi det så jeg, der var en, der gjorde på en video. Nu tager jeg lige den her ud af mit hår. Jeg prøver lige at sætte mit hår anderledes. Er I klar? Sådan der. Nu er der lidt ægge-vibes over mig, men så tænkte jeg jo, håber på, at så kan jeg bare sådan mase dem her ned på mit hoved. Det er i hvert fald tanken, så nu prøver jeg. Oh. Ej, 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 hvor er det sødt. Åh, oh, oops. Something went wrong. Kan I se det? Ej, er det lige sødt, eller er det lige sødt? Jeg får til gengæld lidt ondt i hjerneskallene, det her. Ej, den her, den virkede ikke. Jeg skal ud i byen med det her. Ah! Ej, det er altså mega cute. Det må jeg sige, det er jeg altså vild med lige med det her. Altså sådan, bare hvis man skal i byen en dag, og man for eksempel har sådan en slick back ponytail, et eller andet, det er virkelig dårligt til at lave sådan en læderbærende hurtig knold. Men det skulle da mega, altså sådan, nice. Eller hvad? Er det ikke det? Jo, det er det. Det må jeg gerne sige. Og jeg elsker det. På trods af, at det ligner en maskine, jeg havde, da jeg var måske sådan 7 år gammel. Man skal jo være 6 for at bruge den, det stod der. Så synes jeg faktisk virkelig, det er fedt. Bling, bling. Altså, det her, det fungerer. Den synes jeg skulle have godkendt. Det var sgu en god reklame, på trods af, at det virker lidt som noget plastikpiste af det også. Men altså, you get the point. Vi skal videre til den næste. Den næste ting, jeg skal teste, det er en slushy cup. Eller sådan, I don't fucking know. Jeg har se dem overalt på TikTok, så now it's my turn. Det som det er, det er, at det er sådan en kop, og alt man skulle putte i den, det kunne man gøre til slush ice. So obviously, nu er det godt nok ikke sommer mere, så det havde selvfølgelig været federe, hvis jeg lige havde modtaget den for nogle måneder siden. Men det skulle jeg jo prøve. Den ligner det samme kinopis, som sidste produkt, jeg lige testede nu. Altså, I ved sådan, de her æsker, der bare er totalt mast sammen. Og det er det sikkert også, men altså, oh well, do it for the video. Den ser sådan her ud. Og jeg har valgt min i farven grøn. Lad os lige lave en unboxing. Ej, fuck, jeg savner bare de gode gamle sådan YouTube days, hvor man lavede sådan unboxing. Ej, der er også skæg og sugerør med. Det vidste jeg faktisk ikke. Ej, det er jo sådan sugerør, ligesom man får, altså når man spiser en ægte slush-ice. Altså, I ved sådan et, hvor der er en skæg bundet i anden, så man kan både suge og bruge skeen. Det var jeg bare lige fan af. No mess. Squeeze, freeze, enjoy. Men hvad? Skulle jeg have haft den her i fryseren? Det er jo bare typisk mig, hvis jeg skulle det. Ej, det skulle jeg sikkert. Jeg hader mig selv nogle gange. Sådan her ser den ud. Den er faktisk ret tung, vil jeg sige, men det er fordi, der er sådan noget slushy et eller andet indeni. Ja, der er jo låg her, og så kan man så tage sit sugerør ned på den her måde. Jeg tænker lige at prøve at skylle den, og så skal vi have det første i, men jeg tror fandme, at jeg har begået en fejl. Jeg tror sgu, den skulle have været i fryseren. Hvorfor siger den ikke det? Altså, det står ikke her på. Nå jo, det står lige her. Step 1. Place your frozen magic squeeze cup into the freezer until it's frozen. Allerede gået galt ved step 1. Step 2. Pour your favorite chilled drink. Så det næste, jeg skal gøre, når den er frossen, det er at putte min yndlingskolde drik i. Så skal man putte låget på, og så skal man bare squeeze. Så det var gået ret dårligt, så jeg tænker lige at vaske den og putte den i fryseren, og så må jeg jo komme tilbage senere og få slush ice. Jeg havde ellers lyst til slush ice nu! Jeg er back home. Home sweet back and home. Eller okay, jeg ved ikke engang, jeg har været væk. Men nu har den i hvert fald været frossen. So this is it. Okay, hvad skal jeg putte i? Jeg har cola, jeg har saftevand og Faxe. Jeg tror, jeg tager cola. Ej, det er også lidt dumt, for jeg har ikke åbnet den endnu. Nu har jeg. Nu har den jo været frossen, og jeg kan godt mærke, at den er blevet sådan helt hård. Den er godt nok kold. Så skal man putte cola i. Ej, jeg er så spændt på det her. Okay, sådan her ser det ud nede i. Ej, har jeg puttet for meget i? Så skal man bare begynde at gøre sådan her. Ej, det er virkelig koldt. Nå nej, man skal også putte låget på. Så er det bare med at stå sådan her. Men går brusen ikke ud af? Der stod, man skulle stå sådan i et minuts tid. Altså, jeg har ikke stået i et minut. Prøv lige at se det. Ej. Oh my god. Jeg er i chok. Ej, nu har de ødelagt det. Hov, nu er den gået helt i stykker. Okay, sådan her ser det ud nede i lige nu. Nu skal jeg smage det med mit smarte sur. Wow, okay, det er meget isagtigt. Jeg synes, det her er en mærkelig oplevelse. Sådan her ser det ud. Men jeg føler vitterligt bare, at jeg spiser is, der er brunt. Det smager ikke af cola. Det er som cola, der ligger nede i bunden. Altså, hvor er colasmagen henne? Det er godt nok underligt. Altså, det virker jo. Men det smager bare ikke særlig meget af cola. Jeg overvejer lidt lige at prøve at skylle det her ud, der er ikke særlig meget tilbage. Og så putte saftevand i og se, om det smager bedre. Okay, all clean.
sker vi da lidt ikke en fucking skid. Det her saftevand, det bliver bare ikke til slåsage. Og jeg har da prøvet at hælde noget mere saftevand. Hov, jeg filmede ikke engang mig selv. Jeg har prøvet at hælde noget mere af saftevandet ud for sådan at se om... Ej, nu spildte jeg. For at se, om jeg havde for meget deri, men det bliver seriøst ikke til slushice. Så jeg tror, man skal følge brugsanvisningen, som der selvfølgelig stod der på, at når man har lavet en slushy, så skal man fryse koppen fra ny af, før man kan lave den næste. Så det er sådan lidt whack. Altså, det er jo ikke særlig meget, der kan være her i. Det bliver ikke til slushice! Det er ikke engang i nærheden af at være slushice. Okay, så fik jeg testet de to ting, som jeg har set på en TikTok-annonce. I må skrive, hvis der er andet, I gerne vil have, jeg tester. Jeg synes helt sikkert, at den der hair gen, den var fucking nice. Også fordi man kan bruge det på meget andet end kun håret. Den her, altså den virker jo i princippet også. Og det er den sjov lille gimmick, måske til sommer, hvis man gerne vil have noget koldt. Til gengæld så synes jeg lidt, at det mister sådan smagen. Det forstår jeg ikke, hvorfor. Det tror jeg ikke, men jeg har hjernekapacitet til at fatte. Tingene virkede, så jeg føler, at det har været en succesfuld video. Jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide at se med. Smid videoen et like, subscribe til min kanal, og så ses vi bare i min næste video. Hej!